bag de her damer. Så er der hjemmevideo igen. Denne her gang så leger vi med Nasses 2015 bog. Det er den som hvad hedder sådan noget? Det er den som følger med Pippetten og Parken og Riden i 2015. Jeg har fået at vide at på første sending men jeg har selvfølgelig været så heldig at nogle søde mennesker har taget en Pippet-bog med hjem til mig fra Hawaii. Så den skal vi lige kigge på. Så får I lige en update på den, ikke? Så ved vi vel, hvad man går ind til. Den har lavet en lille smule om, ikke særlig meget, men nogle små nye features. Og det gennemgår på. Se en gang. Den er gul. Den er hvid. Det er det nye på de nye kart, du har fået. Og den er hvid. Og den er sort mørk, ikke? Der følger et stykke handelpas lige med. Den kender vi godt. Den er bare blevet gul og fået en lidt andet jernting, men ellers er det det samme. Sætter den lige igen her. Sådan virker den. Den kære bum har fået et nyt stykke med tindæk. Således ser den chicken dæk ud. Det her det er den gæreagtige normale safety her. Sådan her ser bommen ud. Der er lavet nogle nye ting på den. Den er også alt gamle. Starter med leader lines, det kører de altid med. Herop til sådan så langt man kan nå. Sådan så når du vandstarter, så får du ikke fat i de der liner, der skal have fingrene over på dig. Den her den kan bare gøre ondt, men den skulle nødig skralde alt huden af dig. Det gør de rigtige liner altså. Så hold snotten væk fra de rigtige liner længere oppe. Kommer vi herned, så er der kommet en ny gummifætter højben her. Om det er en god ting? Det virker som om, at det ser smart ud. Det er som det plejer at være. Længere nede har været adjusteren, den har lavet noget om. Jeg skal lige starte med først herude. Det er når man lige har rullet liner op, så sætter man den her på. Det er altså altid lækkert. Det er der nogle mærker, der lige kunne lære lidt af. Men de sidder bare der. Den går igennem her og deroppe. Så står der bare bum, hvor langt. Der er 20 meter på den her. Det er til en pivot, en bølgekite, 20 meter lige i øjet. Så er det justering af, hvad hedder det, bar. Der kan man se her. Hernede, der kan du justere længden på baglinerne. Det er rimelig simpelt. Det ligner ikke ligefrem noget, du ikke kan finde ud af selv. Ja, der er tre forskellige knuder at køre med, og så kører du altså bare efter det. Med hensyn til bredden på baren. Hvis du synes, kiten styrer for hurtigt, så smider du den her ind. Kan du se det? Så giver jeg 2,5 cm her. Og så samme over i den anden side. Ja, og så propper du altså bare lort herind igen. Fire fingre i proppen, så er der ingen boller på. Så er den sat på igen. Så det er den måde, du justerer på. Jeg har den altid på hurtigste, fordi jeg sejler bøllekite. Hvis jeg sejler noget mere wakestyle, så vil jeg nok tage den ind på den, kort, eller på den, på den langsomme anden. Bommen bliver lidt kortere, så at sige. Så er der selve hele systemet her. Det starter op med den her svivel. Svivlen den virker rigtig godt, når den er fri på sand. Der sidder sådan nogle plastikdæmser herinde, og sådan noget jern, der mødes. Det kan altså godt sætte sig med sand, og så videre. Så bliver det knap så underholdende. Så tag lige og gør sådan her lige ned i vandet, hvis det er muligt, sådan en vandgang ude at sejle. Jeg bruger en lille smule VD40 sprøjter i, så plejer der at køre en 2-3 gange på vandet, så skal den så fast igen. Men den måde, man tager den fri på hinanden på, det er, hvis den snurrer rundt. Hvis nu den snurrer rundt, så den her. Og man sejler, og den ikke selv springer op, som man gerne vil have den til. Så smider jeg en finger ind i her, og så drejer jeg rundt sådan her. Hvis det, der kan man dreje flere gange rundt. Det er den måde, jeg gør det på. Det virker sådan set nemt. Jeg kan også gøre det allerede helt hernede. Kan jeg bare køre sådan her, så kører den rundt. Det er en god metode til den, der ikke er vant til det. Så er der med hensyn til bombens vandring. Jeg har ingen problemer med at nå herud, fordi jeg er en abelang en. Hvis nu man er en tøsbibarn med kort arme, så løsner man lige de der to skruer. Det er den samme bold, som bruges til det hele. Det er FCS'en for alle finboks til alle bølgeboks. Og det samme heroppe, bruges der. Så tager man den der, så rykker den 5 cm ned. Altså, man rykker den simpelthen indtil man føler, man kan nå. Kan I se det? Hvor man nu end har lange arme til. Man skal være spurgt med ryggen for langt ned, så smadrer man altså for meget af deephaveren. Det er ikke så god idé. Så er noget andet nyt her på deephaver-snoren. De har lavet sådan, så man kan skifte den her. Det er plastik, stort hul. Kan I se her? Der er det stort.
Og hvis nu det bliver åbenbart kørt i stykker, det må det jo kunne, siden de har lavet udskiftning. Før var det aluminium. Så åbner man bare lige her, klik, og så sætter ny ind i. Den koster en 50 mener jeg der, i alle velassorterede NAS-pikser. Så det er sådan set bare det. Det var en ny insert, man kan sige. Så kommer vi ned til tikkenlupen. Den er lidt anderledes, som vi er vant til. Den er blevet lidt mindre. Prøv at se den afstand, der er her nedefra, og så hertil. Den er meget, meget kort. Det kan pigerne godt lide. Det kan dem med kort arm godt lide. Man kan få større tikkenlups. Det er det lille tikkenlup. Det større tikkenlup giver jo sådan, at den kommer, når den bumler helt ned, sådan længere væk, for eksempel hertil. Det vil passe måske meget bedre. Når jeg sejler bølger, gør det ikke noget. Der kan jeg godt lide have de små, at den er tæt på. For jeg sejler meget af tiden mega overpowered med bummen herude. Så det passer mig sådan lidt fint nok. Men til wakestyle freestyle, der vil jeg vælge en større tikkenlup. Udløseren, det er jo sådan, som man kender det. Du trækker bare ud, og så kører bussen. Det her system er heller ikke lavet om. Jeg tror, det er lavet lidt mindre, sådan, så den kan komme tættere ind. Det tror jeg, det der er lavet om. Og One Life Safety, det kender alle. Det er stadigvæk det samme, som man kender for de fleste gængse mærker. Eller så er de da i hvert fald godt dumme. Det er den. Så er der en ny chicken deck. Den er kraftig og stiv. Og den kører sådan nogle hak, hak, hak. Kan I mærke det? Hører det? Ja. Den sidder i hvert fald godt fast. Og så er der en justerbar stopper. Den har jeg altid været glad for. Jeg kører, når jeg sejler med den, så kører jeg med den her på pegefingeren. Så kører den ligesom foran mig og bag ved mig, sådan, så jeg hele tiden har den sådan i nærheden. Jeg kan godt lige have den i nærheden. Andre kører den bare op, eller man kan bare tage og pille den af. Den følger ikke med. Standard ligger ned i kitebaggen. Der ligger den dernede. Så er der D-Power, justering af D-Power. Der trækker man bare ind, så kører bussen her. Det er sådan set, sådan det virker. Den går automatisk ind i det her tandhalløj herinde. Og når man er fri, så holder man den bare ude. Så løber den hele vejen, kan I se der? Det er sådan set som det her. Lige snart slipper, så hakker den fast. Trækker ind, hakker fast, trækker ind. Den hakker fast med det samme. I det øjeblik, jeg holder den herude, så fortsætter den bare hele vejen ud. Så kører den forbi tænderne. Det er heller ikke en stor raketvidenskab. Men indsyn til, hvor man kan sætte sin leech. Det her, det er jo den, som alle begynder at skal sætte den i, så de har one line safety. Det her, det er sådan lidt mere, ja, det der sker, når man nu udløser, så ser det sådan her ud. Så har man stadigvæk power i kiten. I kan se, at de to forlinere sidder fast. Det er ikke ordentlig safety. Det er ikke 100% pas på dig selv, begyndernørd. Men det går an. Og så er der den, som de fleste øvede bruger. Det er den, der hedder Suiciden. Kører vi lige ud igen her. Sådan. Så kører vi den ud igen. Der tager jeg og sætter den altid ned i jernet. Jeg elsker jern. Jern er lækkert. Og det vil sige, at når jeg så udløser, så hænger den stadigvæk fast. Så det er ikke at anbefale til alle begynderne. Så er der sådan noget ligner, så er der ikke sådan noget ligner, så er der sådan noget ligner. Ja. Det er bommen. Sådan ser den ud. Således kører hun. Vær glad. Og husk at komme ud og blive våd ude i havet. Det var den nye 2015 Aschbom.